Nikolaj, du er på træningsbanen. Det er der ikke noget nyt i, men det er en ny rolle. Ja, jeg skal være træner i dag for nogle unge drenge, så det glæder jeg mig meget til, og det bliver en spændende oplevelse. Hvad ser du frem til mest? Jeg ser frem til nogle glade børn, og forhåbentlig en sjov team sammen med børnene. Hvad kan du lære dem, tror du? Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, hvor gode træner jeg er, men forhåbentlig så kan jeg lære dem lidt om, hvad de skal blive bedre til. Hvad kan du lære dem, tror du? Jamen, jeg skal gøre noget 3-2, skal jeg spille med dem. Så jeg skal selvfølgelig lære dem, hvordan man dribler, og hvordan man kommer til at score mål i overtal. Så det lyder meget professionelt, men det er nu bare også for ligesom at give de unge oplevelser, og det håber jeg kan være med til. Hvor pædagogisk en træner er du? Jeg er meget hård. Jeg er mere, lidt mere tysk indstillet, så der er selvfølgelig 50 armstrækker til taberne. Felix, du var lige trænet med Jakob Buske, der er målmand for FC København Superliga-hold. Hvordan var det? Det var fedt. Hvad lærte du af ham? Hvordan man skulle gribe den, og man hele tiden skulle være klar og fokusere på bolden. Jeg skal ikke gå hurtigt. Hvad for nogle øvelser var den sjoveste? Det var nok, hvor man skulle kaste en bold op i luften, og så skød han, hvor man så skulle tage den kassen tilbage, og så gribe den og kaste op i luften. Var det svært? Ja. Nikolaj, hvordan går det indtil videre? Jamen, jeg synes, det går godt. Der er nogle rigtig, rigtig dygtige spillere, synes jeg. Så, men altså, jeg kan godt mærke, at trænertalentet, det er der ikke endnu. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.